Ja. Det skal du være sikker på. Ja, det var det. Ikke nødvendigvis. Der må vi ikke betale forsikring for endnu. Ja, det var det. I har set det her nogle gange før, så jeg ved for, I ved. Jo, men alligevel kan den godt skyde bagud. Ja, Det er derfor, den ligger deroppe, ja. Ja, det var lige nok det. Men det synes som om, det er inden for en vis område. Ja, Jo, det er fordi, vi har været heldige. Okay. Det kan jeg trække lidt over. Altså på græsset, så heroppe af, så går den ikke helt galt. Så skulle jeg rimelig sikkert. Ja. Når I står der, så er jeg sådan ret fortrystningsfuld. Så synes jeg det i hvert fald. At man kan tillade sig. Sker det, sker det. Så, frit!